Og velkommen til skiferie. Jeg starter her, hvor jeg sluttede min sidste video. Og det er fordi, at vi er på skiferie. Så den her vlog kommer altså til at være over vores skiferie 2022. Jeg ved godt, at I først ser dem i 2023. Vi er i Idre i Sverige, og det er virkelig koldt. Vi har lige været ude og købe liftkort, så vi kan komme op i de forskellige fjelle. Fordi vi har allerede både ski og støvler. Det har hele vores familie med hjemmefra. Men dem vi er sammen med, de skulle lige lege tingene. Men nu er vi her alle sammen. Og det er juleaften i dag. Det ved jeg godt, det ikke er, når I ser den her video. Så vi har altså tænkt os at tage julemandskostymer på. Jeg håber ikke, der er nogen børn, der bliver ked af det over. Det ikke er den rigtige julemand. Signe, prøv lige at dyrke mit skæg her. Men nu er det i tøjet, fordi vi skal ud og stå på ski. Det er vores første skidag i dag. Tada. Så. Det bliver så godt. Jeg har gjort det. Har du gjort det? Det er bare med at pakke sig ind, for det er minus 20 grader udenfor. Kan I se, hvor meget man skal pakkes ind for at rådet kunne holde varme? Og jeg har GoPro på, så I også fra ude for løg med. Er der ben med i dit? Jeg var der ikke med til jer. Nej. Ej, det bliver så godt, Martin. Men det er der jo så også andre, der har gjort den også, det her. Det her er en dum idé. Vi alle sammen skal have nissegur på. Ej, den er ude af fokus. Har du med til os alle sammen? Jeg tror, du er den eneste, der kan passe det. Den er da flot. Han lægger hernede, fordi han har det for dårligt. Så ved man, at man har spist for meget. Og min mor er syg. Det er sygt for hende. Vi er kede af det. Så er det pakkelejstid. Tada.
bare lige altid en. Det er lidt modsat julemand. Yes! Det der er det. To pakker. Bare se, de får allerede mand. Prøv at se. Prøv at se. Sådan fungerer. Du har ikke noget. Okay, får I sidder. Emil ringede lige til mig. Hey, tak. Ej, hvorfor siger han, det er en dårlig gave? Det er det overhovedet ikke. Vi skal ind og høre Søren lige. Skal vi prøve at starte med korten? Hvad dato er det overhovedet i dag? Den 27. Jeg tror virkelig ikke, jeg har lavet mange snakke-updates herfra. Og hvis jeg ser lidt skraldagtig ud, så er det fordi, jeg er pjatte. Oh my god, halvdelen af banden er blevet syge. Jeg er ikke syg. Jo, du er, Martin. Du er ondt i halsen. Men er det fjerde dag på ski nu så? Ja, det er det. Men jeg har virkelig ikke fået opdateret særlig meget her fra hytten af. Og Martin og jeg, vi sover på sådan en repu her, der ikke har noget lys. Der er generelt faktisk ikke særlig meget lys i hytten, fordi der ikke er blevet sat lamper op nogen steder. Så det er svært at filme. Men min mor har desværre fået corona.
fedt. Og jeg har ondt i halsen nu, og vi er 10 mennesker, der er afsted. Og der er kun sådan 3-4 stykker, der ikke er blevet slået endnu. Men det er ikke nødvendigvis corona. Jeg burde faktisk til en test, så kan jeg se, om det er det eller ej. Men det hjælper lidt, når jeg udstår på ski, så glemmer jeg lidt, at jeg sådan er sløj og har ondt i halsen. Men vi ved ikke, fordi min mor har været syg snart 2 uger nu. Så vi ved ikke, om hun bare har været almindeligt forkølet først, og så måske fået corona på færgen, og så er blevet ekstra syg, fordi hun bliver bare ikke rask, og hun har seriøst vidderligt snart været syg 2 uger. Jeg savner Emil helt vildt. Det er sådan noget, for vi skal holde nytårsaften sammen. Så hvis ikke jeg når at frisk endda, så er det rigtig træls. Nu må lige se, hvornår vi alle sammen bliver friske igen. I går kørte Jakob og Martin. Jeg ved godt, de overhovedet ikke ved, hvem det er, når jeg sådan snakker om dem, for det er ikke nogen, der har været med på kanalen her før. Men de kørte over 100 km på ski i går. Martin! Jeg prøver bare at være positiv. Det er rimelig crazy. Jeg har faktisk filmet det. Jeg håber, det er også filmet på GoPro, fordi der, hvor vi kørte i går op på toppen, selvom klokken kun var 3, så var der overhovedet ikke noget lys. Altså, det var helt mørkt, og det er snede. Man kan godt se det i baggrunden. Og det blæste, og det var så tåget. Så jeg ved ikke, om man på linsen. Altså, der kom vildt meget sne og vand på kameraet, så jeg ved ikke, om jeg har filmet det, men i hvert fald har jeg filmet det på telefonen. De kørte over 100 km i timen. Jeg tror, Martin ramte en topfart på 102,2 km i timen. Jeg kom kun op på 82,1 eller 0,2 eller sådan. Ret hurtigt på ski, synes jeg. Men jeg kan altså ikke få lige så meget fart på, som gutterne kan. Nå, men vi har faktisk adgang til 3 forskellige fjelle heroppe omkring Idre, men vi har kun løbet på 2 af dem. Det tredje ved vi ikke rigtig helt, om vi kører hen til, fordi der er kun ankerlifter, og det synes vi ikke er så nice. Så vi skifter lidt mellem Idre Himmelfjeld og Idre Fjellet. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi skal køre hen i dag. Men i dag har de lovet sol hele dagen, så forhåbentlig bliver det sådan godt filmevejr. Fordi det har godt nok været dårligt de sidste 2 dage, fordi det bare har været mega overskyet og tåget. Men vi er allerede hoppet i taget, for vi vil køre ud og stå på ski igen. Vi har spist morgenmad. Klokken er 9 lige nu. Vi må lige alle sammen krydse for, at vi er meget snart og rask igen, fordi det her pisket vi ikke. Det har sneet så meget i nat. Vi skal komme ud. Det var sådan en helt tyk lag sne. Martin er lige i gang med at feje vejen op til døren. Ja, okay, det var været meget. Og prøv lige at se, hvor smukt det er. Wow. Halleluja. Halleluja. Hold kæft, du er god til det, Alexander.
Er ruden seriøst fryset til indvendigt. Det er helt vanvittigt. Ups! Glad for mig. Det var godt. Nej, nej, du skal ikke ind i huset. Det går jeg. Nej. Vi er jo lige lukket der. Yeah.